Hej, jeg har lige et godt råd, jeg gerne vil dele med dig. Noget af det, der virker allerbedst for mig i ChatGPT, det er at have sat mine custom instructions. Og her der har jeg endda gratisudgaven, som jeg faktisk ikke bruger så meget, men jeg bruger den nogle gange. Og grunden til, at jeg kan bruge den, det er fordi, jeg har sat det, der hedder custom instructions. Og måden du sætter det på, det er at gå ned på dit navn, ned til venstre, og trykke Customize ChatGPT. Den har lige skiftet navn. Tidligere hed den bare Custom Instructions. Og det man kan gøre, det er, at man kan fortælle den lidt om, hvem man er og hvad man interesserer sig for. Og så har jeg faktisk nede i bunden også tilføjet sådan i brackets, person er lig med Maria. Og det kan jeg faktisk bruge, hvis jeg går ud på nettet og finder nogle mega fede prompts, som har sådan nogle brackets på, hvor der bare står person eller navn eller et eller andet. Så vil den kunne bruge den direkte, fordi den nu ved, hvem jeg er. Og hernede, der skriver jeg lidt omkring, hvordan jeg gerne vil have den svare. Og det er blandt andet noget med, at jeg gerne vil have, at den altid svarer på dansk, og den skal ikke være så amerikansk, fordi det er tit det, jeg hører. Folk kan ikke bruge de svar, der kommer fra ChatGPT, fordi de er så generiske og så amerikanske. Så det er altså bedt den om at prøve at være lidt mere dansk og give nogle faktuelle svar og være god til at resonere og skrive korte sætninger. Og at den også gerne må bruge nogle analogier eller metaforer for at forklare ting. Og det gør faktisk, at den svarer væsentligt bedre. Det eneste minus, det er, at du begrænser ChatGPT en lille smule. Så nogle gange, det gælder for alle dine chats det her, nogle gange, jamen så skal du lige gå ind og disable den, og det kan du bare nemt gå ind og gøre. Men gem den, og så kan du bruge det. Bare lige for at med det. Hej!